Sidste gang, der var forhandlinger på det private arbejdsmarked, der havde vi en stemmedeltagelse på 33%. Og når vi nu skal være ærlige over for hinanden, og det skal vi jo, så er det jo et niveau, som vi skal gøre meget bedre. Det er resultatet af den her forhandling, der har været nu til overenskomsten. Og nu skal vi til at stemme om det, og så du starter. Og i år gør vi det med elektronisk afstemningsbud. Ja. Og så skal du bare taste dit CPR-nummer. Ja, kan jeg se. Så trykker jeg bare. Og så husk lige at tjekke, at oplysningerne, der står, er rigtige, Otto. Ja. Stemmer det? Det ser rigtigt ud. Så er det bare at stemme. Og det er ja. Bekræft din stemme. Gik den hjem? Det tror jeg, den gjorde. Og så er det videre til næste levende billede. Så er det rigtigt.